Jeg står her med Pelle og kommer lige rundt med ham nu her rundt om hjørnet. Nu skal han møde to andre og handhunden. Det er første gang, han gør det. Kom, dreng. Og nu kan I jo kigge på ham, når jeg kommer rundt hjørnet her. Op står den ene. Det er Magnifik. Han går lige udenom ham. Altså, Magnifik går udenom ham. Så kommer Isi lige. Jeg vil gerne snuse ham i nakken. Bag i. Han går hen til Bettina. Så går han selvfølgelig. Han render fra Isi jo. Og går hen til dem der, som han kender, ikke? Så siger han, nah, okay. Det var godt, dreng. Og det han kan, det var godt, skat. Sådan det er, dreng. Sådan det er. Sådan det er, og han kravler op af mig. Det er fuldstændig ligegyldigt, at han er uhøflig på den måde. Han søger trygheden, og det er det, det handler om. For Magnifik gik udenom. Men jeg kan ikke stikke hænderne ned til ham, når det er, at de er i gang med at mødes. Nu mødes de lige igen, kan du se. Han viser lige tænder. Bare, han viser det bare. Nu lader han lige udfald mod ham, ikke? Magnifik, kom. Magnifik, ja. Og han siger, det gider jeg sgu ikke, du. Han bliver jo sur, jo. Så nu går vi en tur. Og det handler om, det var, at man stikker ikke fingrene ned og gør alle de her ting til at starte med. Fordi så er det, at han, lille Pelle, han får den der ejerskab af os. Altså af Bettina og jeg. Og det ejerskab skal han ikke have. Du ved, så er det, han bider, ikke? Amir, han er også bare sådan en, han gider altså ikke lave ballade. Altså, Magnifik her, han, så han siger, ja, det er en god med dig, du. Så undgår jeg dig bare, hvis du synes, jeg er en værre en, ikke? Men I kan godt se, det han gør, det er, han søger selvfølgelig også nu her trygheden. Og det er lige præcis det, jeg gerne vil opnå. Det er jo det samme, skal han jo kunne gøre hos morfar. Træk trygheden. Han siger, de der to der, dem kender jeg jo, pigerne der. Og så fandt han lige ud af med Isi, der godt turde gå hen til ham og snuse. Og der vidste han ikke rigtigt, skal jeg ikke. Nå, men så snuser jeg også til din pistol, hvis du snuser til mig. Jamen, det er fint. Og så gik Isi væk, fordi han lugter hurtigt, hvad han er for en. Og hvad for en han ikke er. Okay, så nu snyder jeg bare snoren, ikke? Den der 3 meter snor, der er på, ikke? Men Pelle vil jo holde øje med, hvor vi er jo. Og det er simpelthen for at få den her beskyttelse. Og så synes han jo, at han er blevet rigtig gode venner med de to piger der. Altså med Honey og Smiller, ikke? Og Pelle, han plejer at tisse her på hjørnet. Der, yes. Isi kom lige forbi og interesserer sig så ikke så meget mere for Pelle. Og det gør, at Pelle, han så kan få lov at snuse til Isi. Altså, og det udnytter han så også selvfølgelig. Det er jo det, hunde gør. Men det kræver, at man har sådan nogle hunde, som vi har, som egentlig bare siger, ja, jamen, det er fint nok, du er der. Altså, skal du lige på das? Det behøver vi ikke at filme med. Så kan vi ligesom... Han må godt ligesom have lov at gå på das for sig selv, ikke? Det synes jeg, der er fair. Honey, kom. Honey. Puh, ja. Jeg er så dreng. Ja, vi er altså blevet gode venner, ham her og jeg. Hvad så, skat? Det er så. Sådan. Og så kommer han ned, ham der. Så går jeg væk, ikke fordi min er jaloux, men for at han ikke skal tage ejerskab af mig. Kan du se det? Så går jeg væk for ikke at lave konflikten, så han ikke siger, åh, gå lige væk med dig. Altså til Isi, ikke? Isi vil ikke gøre det. Men han kunne finde på det. For med det her ejerskab sjov, ikke? Men prøv lige at se, hvordan han løsner op med halen op i vejret og hygge hejser. Det er jo ligesom det, der er hele dagen. Skal du med, Manse? Kom, dreng. Ja, jeg skal ud til Isi, siger han. Hvad så, skat? Kan du se, det er slet ikke så slemt med de der store klassen. Hva? Det er slet, ja, det er slet ikke så slemt med de store klassen. Ja. Det er hyggeligt. Sådan der. Nå, det var ham, den anden sorte. Hva? Kom. Men det er, fordi de udstråler noget forskelligt. Isi og Magnifik. Og det er, at Isi, han udstråler, han er meget stærk. Og Magnifik, han er jo egentlig bare... kan man sige, klovnen i klassen, ikke? Han gider ikke være uvenner med nogen og alt muligt andet. Og Isi, han har den større status, og det er også derfor, at Pelle, de er lige gamle i øvrigt. Pelle er jo 7 år, det er Isi også lige ved at være til vinter. Og så lugter han den der status, han har. Og så fandt han, måske det også kunne være smart at være gode venner med dig. Ja, det kunne jeg nemlig godt. Og kan I se, når vi bare går de her ture, og går sammen. Jeg styrer jo ikke Pelle i snoren. Jeg har smidt snoren.
Det vil sige, Pelle får egentlig lov at gøre det, han gerne vil af sig selv. Så det vil sige, jeg kan jo ikke, jeg styrer ham ikke og hiver og korrigerer. Vi prøver lige at stoppe her. Og hiver og korrigerer og alle de her ting, fordi så er det, jeg kan være med til at sende nogle signaler til ned i Pelle, som ikke er gode, altså som menneske. Og det skal jeg jo ikke. Så derfor smider jeg snoren. Ikke fordi de skal finde ud af det selv, men det er godt dreng, så kommer man der. Fordi jeg godt ved, at de her fire hunde vil aldrig gøre ham noget. Ja, pive, hva? Ja, du vil du gøre lige det hele nu. Kan du se, viser han ham lige tænderne, kan du se det? Og det er fordi, at han siger, dig, du er faktisk ikke så stor og stærk mentalt. Så nu tager han ejerskab af mig, men så flytter jeg mig bare. Og siger til Pelle, nu skal du bare se her. Pelle, nej. Han viser, at Pelle er rent faktisk også at vinde med den her hund. Kan jeg se det? Det er godt. Godt, mand. Så Pelle får sådan en, og jeg sagde lige nej til ham, ikke? Du opfører lige ordentligt, skat. Sådan det er. Og så venter jeg til tiden her. Han har stadigvæk råd op på ryggen her, rejst af hår og ned af ryggen. Og jeg ærer ikke Pelle nu. Det er det, han beder om. Men jeg gør det ikke nu. Simpelthen fordi, at det er, at den opførsel er der. Nu ligger han hårene nede. Så kan jeg godt sige hej. Det er fint. Den adfærd vil jeg gerne have. Når han har lagt hårene nede igen, jamen skat, vi også venner. Vi to er også venner. Men du skal bare huske, også venner med de andre. Man kan være venner med mange. Kom skat. Når han lægger hårene nede igen, så kan jeg godt, så anerkender jeg ham og siger, okay skat, det var hårdt for dig i klassen. Ja, det er muligt. Men der vil jeg godt æde dig igen, ikke? Ja, vi er gode venner, skat, ikke? Sådan er det. Kom, dreng. Nu er de andre jo gået ud. Nu er der kun ham der tilbage. De andre er gået i forvejen. Kom, man til. Spørgsmål, om de er gået herned. Skal vi kigge på det? Man summer som arm, inden vi andre går ned til de andre. Nå, der var Honey herinde og smiler. Og Isha er også et eller andet sted. Så. Men det, der ligger i det, det er, at at Mansa der, Magnifik og Pelle, Pelle er nervøs for ham. Mansa siger, nå okay, det, så holder jeg mig lige lidt på afstand af dig. Fordi han er en klog nok hund til det. Fordi det har han jo prøvet gennem lang tid. At der er andre hunde, der har sagt til ham, ikke? Og så flytter han sig bare lige og prøver at vise Pelle, jeg respekterer det, du gør, det, du siger. Men det betyder ikke, at vi ikke kan blive venner på den lange bane. For det kan de godt. De kan godt blive venner på den lange bane, ikke? Og du er en god dreng, jo. Ja, Pelle, han er en god dreng. Ja, sådan. Han vil bare også gerne være en del af det. Skal vi prøve at gå ned til søen og se, hvordan du ser det med det? Og så kan vi slutte for den her film. Honey, smiler, kom. Honey. Pelle, kom. Smiler, Honey.